Hej. Måske du har læst nogle af de andre punkter. Det her med at se på, hvordan de gamle overbevisninger kan begrænse dig. Og måske noget om, hvordan du kan vende dine overbevisninger. Den her visualisering, som varer cirka 5 minutter, den kan du bruge til at gå en ny og bedre vej for dig. Så hvis du har lyst, kan du sætte dig i et stille rum, lukke øjnene og lytte til denne korte visualisering. Så forestil dig, at du sidder et sted, der er trygt og rart for dig. Det kan være i din yndlingsstol, i din seng, hvis du synes det er rart at være der. Det kan være ved havet eller i skoven. Bare det et sted, der føles rart for dig at være. Måske mærker du en brise mod din kind. Måske mærker du dynen rundt om dig. Måske mærker du solens varme stråler. Det bløde græs. Måske hører du bølgeskvulp eller fugle. Eller noget helt andet. Foran dig ser du dit gamle jeg med dine gamle negative overbevisninger. De overbevisninger, der har begrænset dig. Se nu dit gamle jeg ligge foran dig. Og se det foran dig i den form, det nu har. Måske ser du dig selv med overbevisningerne, der har dannet en lænke rundt om dig. Måske ser du dig selv tegnet på et stykke papir med overbevisningerne rundt om dig. Og måske ser du noget helt andet. Hvad end du ser, så kig på det og se alle de begrænsninger, der lå i det, dit gamle jeg. Vid, at det var sådan, fordi du ikke vidste bedre, og fordi det hele foregik ubevidst. Nu er der kommet lys på det. Du er blevet bevidst om det. Så nu kan du tage dit gamle jeg og gøre det, der føles rigtigt for dig. Du kan bære det ud i vandet, hvis det er det, der føles rigtigt. Hvis du så dig selv tegnet på et stykke papir, har du måske lyst til at krølle det sammen. Måske har du lyst til at begrave dit gamle jeg i sandet. Det vigtige er, at du gør, hvad der føles rigtigt for dig, i forhold til at sige farvel til dit gamle jeg med de negative overbevisninger, der ikke har gjort noget godt for dig, andet end at fortælle dig, måske at du ikke var god nok. Se nu dit nye jeg foran dig. Og nøjes ikke bare med at se det, men sans det virkelig. Sans dit nye jeg og mærk. Mærk, hvordan det føles. At være i dit nye jeg, hvor du har opdaget, mærket og ved, at du er god nok lige præcis som du er. Du er lige præcis som du skal være. Mærk den kærlighed, der kommer indenfra. Og den sandhed, der ligger i, at du er elskværdig. Altså værdig til at elske. Og betydningsfuld.
Mærk og se for dig, hvad du er i stand til med den her følelse inde i dig. Og denne her nye overbevisning, du har taget til dig. Mærk nu den frihed, der ligger i, at du er god nok. Hvor meget nemmere det er at være til. Og mærk måske, hvordan at kontrollen langsomt kan slippe nu. Og sid nu et par minutter og mærk dit nye jeg og det gode, det gør ved dig. Og vid, at du altid kan vende tilbage til den her visualisering. Du kan altid vende tilbage til det her sted, hvor du mærker dit nye jeg med de positive overbevisninger.